YouTube i dag skal spille nogle GGPP sammen med min Deerstyle 7. Og her kan du se alle dem, og det er inde på GGPP, og her kan du se alle dem, som der admin ejerskab, der mod head mod. Ja. Eller bedre ejer. Ja, ejeren, det er Jelle Gaming. Eller Jelle Game. Og så og så er jeg helt ny på kanalen, hvis det er det man siger. Så husk smid like og sub mig. Og ja, og så kommentarer. Ja, mit banner logo. Smid like. Og det, hvis I ikke har gjort det allerede, så gå ind og sub til Markus. Ja, sub med. Jeg smider link til, hvad han hedder. Det er en af mine gode, det er en af mine gode venner, han har det nice. Det er ham, der laver mit logo på banner, så jeg smider lige link, ja. Og det her, det kommer så til at blive episode 1, og det er min første video. Og jeg får også en intro, betyder det. Men den får også en anden til at lave, for sådan er jeg god til. Ja, og der er 7 med, og jeg hedder Alexander. Jeg er 14 år, de er 7, han hedder Sebastian, han er 11 år. Det er så 12. Ja, right. Og jeg er 14 år. Jeg er fucking for tæv. Og ja, så vi sådan spille nogle forskellige server. Lige i dag spiller vi GGPP, fordi synes vi vil godt. Til YouTube. Ja, jeg begyndte ikke i dag, men på at se min score, det er 8 for gang, dræbt 34, jeg er sådan ret lort. Det er fordi, det var fordi dengang jeg spillede, der spillede ikke sådan, det kan man kalde det, rigtigt. Ja, right. Og min kanal, der smider lige link til den, og smider til Markus, og smider til, hvad hedder han nu? Og jeg kan ikke huske, hvad han hedder, men det får jeg se, og ja, det kommer til at være fedt, og jeg er helt ny. Så ved I det. Eller dig hej til YouTube. Fail. No. Sig hej til YouTube, ja. Og jeg sidder, det kan være, at jeg ikke har så godt. Det kan være, at jeg ikke har så godt, hvad hedder det nu, fuck nu. Jo, sådan min net, det er sådan ret lort, fordi jeg er hjemme med min mors kæreste. Men jeg kommer snart hjem til mig selv. Det gør jeg så i morgen. Jeg tror, jeg kommer til at filme 1 gang til i dag, og så 1 gang til 2 gange i morgen, fordi i morgen skal jeg noget med skolen. Ja. Og i sommerferien... Der vil nok komme daglige uploads. Ja. Fra 2 til 1 dag nok komme uploads. Og i sommerferien vil der nok komme ekstra. Virkelig mange. Og hvis jeg får, vi siger, fordi jeg er jo helt ny, så hvis jeg får 10 subs, det er lidt mærkeligt, så laver jeg en special. Og så hver gang jeg får, så når jeg får 10 subs, så hvis jeg får 30, så laver jeg en special. Det er 20. Ja, okay, jamen det er bare, okay, når jeg kommer op på 50, så siger jeg sådan, at hver 50 sub. Nej. Det kan være, at vi laver nogle giveaways for server, jeg ved det ikke. Jeg får sådan. Det gør. Ja, og mig her, og så en, der hedder Frederik Tutorial, vi kommer nok med i rimelig mange videoer. Ja, det er min fætter, så det er sådan ved at tro. Og jeg er rimelig gode venner med. Ja. Nej. Og så, hvad hedder nu, jo, så kommer mine bedste venner også på nogle af dem, og ja, det er forskelligt, hvad der kommer på. Nogle er også alene. Jeg kommer sikkert til at lave en SMP. For eksempel som hvis jeg skal se et armen og sådan noget. Det går meget fedt. At lave en. Ja. Fuck dårligt. Jeg tror jeg bare sådan, vi kommer til at lave resten. Og det var bare sådan en lille info, hvad jeg vil lave. Spille på andre server og ting. Og ja, det kommer sådan til at være mange gange, men I kan også spørge mig andre ting. Så det er sådan cirka for nu. Så vi ses YouTube, vi ses næste gang. Husk at like det. Ses.